På Vesterbro i Odense ligger en kopiforretning kaldet Mr. Copy. Ejeren blev i 2014 dømt for piratkopiering af bøger, men noget tyder på, at kopimaskinerne i butikken stadig spytter ulovlige kopier ud. Hvad skal du have for den? Max 120 til 150 kroner. Okay, super. Okay. Så ses på torsdag? Ja, tak for det. Jamen, jeg hørte det via mine klassekammerater. Der var en pige, der fortalte om, at man kunne få nogle billigere bøger nede hos ham. Og billige kopier af bøger kan man købe hos Mr. Copy i Odense. Problemet er bare, at kopierne er ulovlige. Men det er ikke første gang, at Mr. Copy er oppe og slås med loven om ophavsret. Landsretten dømte ejeren for ulovlig kopiering af bøger i 2014. Straffen lød på 6 måneders fængsel og et forbud mod at drive kopivirksomhed i 3 år. Men det stopper tilsyneladende ikke manden bag Mr. Copy. Jamen altså, jeg har skrevet forfatteren ned og titlen, og så hvilken udgave det er. Så går jeg ned med den og afleverer hos ham og siger, at jeg er studerende. Maja Thornberg er en af de mange studerende, der køber kopier hos Mr. Copy. Bøger er dyre, og derfor er Mr. Copy et billigt alternativ. En af de bøger, som Maja Thornberg har købt, hedder Organiseringen af den offentlige sektor. Men hvor nemt er det egentlig at få fat i sådan en ulovlig kopi? Lige her rundt om hjørnet, der ligger Mr. Copy. Jeg vil nu prøve at gå ind og bestille en kopi af den samme bog, som Maja Thornberg har købt. Hej. Hej der. Yes, hvad skal du? Jeg er studerende, og jeg skal bruge en bog. Hvad hedder den bog? Den hedder Organiseringen af den offentlige sektor. Nej, det er sjovt. Kan du skrive den ned til mig? Det kan jeg sagtens. Start it up. Vi har vist den skjulte optagelse til jurist Stig Hjelmkrone. Udover at ejeren af Mr. Copy overtræder forbuddet mod at drive kopivirksomhed, er Stig Hjelmkrone heller ikke i tvivl om, at Mr. Copy systematisk bryder loven om ophavsret. Jeg får i hvert fald et meget klart billede af, at her der har vi en forretning, hvor man kan gå ind og bestille den bog, man gerne vil have, og så får man den i en piratkopieret udgave. Det virker meget professionelt. Hvad skal du have for den? Så max 120 til 150 kroner. Okay, super. Okay. Så ses på torsdag? Ja, tak for det. Velkommen. Organiseringen af den offentlige sektor er altså en del billigere i Mr. Copy end hos den almindelige boghandel. Her koster den omkring 350 kroner. Men fortjenesten af Mr. Copys solgte kopier ser forfatteren bag bogen, Anders Berg Sørensen, ingenting til. Det kommer ovenikøbet som overraskelse, som jeres klip viser, at det er så systematisk. Og det er mange timers arbejde, som forfatteren ikke får anerkendelse for. Jeg føler, at jeg er blevet krænket, fordi det er noget, jeg har lavet. Det er noget, jeg har rettigheder til. Det er noget, et forlag har rettigheder til. Så personligt er det en følelse af krænkelse. Men forfatteren er langt væk i de studerendes hoveder. Jeg ved godt, det er unfair for forfatteren, men det er ikke noget, jeg videre tænker over, fordi at jeg nok tænker mest på mig selv. På Børsen i København sidder Christine Bødger Hansen. Hun er direktør for Danske Forlag, og hun er også godt træt af Mr. Copys ulovlige kopier. Altså, jeg bliver rimelig provokeret, når jeg ser det, fordi vi har rigtig mange gange haft fat i Mr. Copy. Vi har først haft en byretsafgørelse, vi har haft en landsretssag, og tilsyneladende har det overhovedet ikke gjort indtryk på ham. Hun frygter, at piratkopiering kan få konsekvenser for kvaliteten af bøger, men også økonomiske bekymringer fylder en del. Sidste gang ejeren af Mr. Copy blev dømt, vurderede Danske Forlag, at de havde tabt omkring 800.000 kroner på butikkens ulovlige forretning. Men nu så 2-3 år senere, hvad tænker du så, at jeres tab har været et konservativt bud måske? Jamen igen, altså, så lad os gange de 800.000 med 3, og så sige, så har vi stadigvæk et meget konservativt skøn, ikke? Vi har kontaktet ejeren af Mr. Copy for at høre hans side af sagen. Vi ville spørge ham, hvorfor han bliver ved med at bryde loven. Jeg ringer til dig, fordi jeg har dokumentation for, at du kopierer bøger ulovligt. Det er i min butik, det kan ikke passe. Ejeren, der gemmer sig bag de gule skilte, ønsker ikke at stille op til interview, og han benægter at have gjort noget ulovligt. Men ud fra den skjulte optagelse er jurist Stig Hjelmkrone sikker på, at ejeren kan sigtes. Og det, som jeg synes, der er meget tydeligt her, det er, at vi taler om, at han sælger en kopi af et litterært værk. Og det må han simpelthen grundlæggende ikke. Og det vil sige, når det er det, der er tilfældet, og så frem det rent faktisk skal dokumenteres, så vil det være så klar en overtrædelse af ophavsretsloven,
at jeg ikke kan være i tvivl om, at der kan rejses en sigtelse over for manden. Skal ejeren af Mr. Copy endnu en gang for retten, er opfordringen fra Christine Bødker Hansen helt klar. Altså i den her sag, vi har haft her, fik han 6 måneders ubetinget fængsel. Det er tilsyneladende ikke tilstrækkeligt til, at han stopper, så der skal åbenbart mere til for at få Mr. Copy til at stoppe med de her aktiviteter. Er det en opfordring til domstolene? Ja. Danske Forlag forsøger nu at få politiet til at ransage butikken endnu en gang. Fyns politi ønsker ikke at kommentere den konkrete sag.